Vi skal have nogle flere i arbejde, vi skal have nogle flere kroner i kassen. Det er forfærdeligt at se på, at man bliver ved med at skære ned på servicen over for de gamle, for de kronisk syge og for de handicappede. SF vil kæmpe for i den næste valgperiode at styrke vores kerneydelser. Hvad hjælper det, at man toner sig højt op og synes, at man skal have det ene og det andet tilskud til erhvervslivet og alt muligt, hvis det er sådan, at befolkningen ikke er veluddannet, klar til også efter folkeskolen at kunne tage de videregående uddannelser, der er hele det uddannelse, der skal til. Der er folkeskolen grundpillen i den her sammenhæng. Der er ingen af os, der vil stille sig op og sige, at vi ikke vil gøre noget for børn, unge og ældre. Det vil vi alle sammen gerne. Kunsten det er at skabe en så stor kage at dele ud af, som overhovedet muligt. Vi har stadigvæk 11 milliarder i kommunekassen, og de skal fordeles. Og jeg kan garantere jer for, at når det sker, så er der meget, meget forskel på rød og blå politik, og hvordan at vi fordeler pengene. Vi er med til et godt gammeldags valgmøde i Bolbro Brugerhus. Og måske fordi der i Bolbro stadig er en selvfølelse af at være et gammelt arbejderkvarter, var det vigtigt for de fremmødte byrådskandidater at præsentere deres tilknytning til bydelen. Nu er jeg jo opvokset over på den anden side af Stavisunden og bor nu i Kirkendrup. Men jeg mener jo, at Odense Nord og Nordvest, det er et meget, meget vigtigt område i min verden. Det er sådan, at jeg er ikke oprindelig bolbronser. Jeg er fra midtbyen af Odense, men er kommet rigtig meget her. Bolbro har jeg en vis relation til, kan man sige, fordi at seminariet lå heroppe for enden dengang, og jeg brugte eller røg på kollegiet, og mine børn er gået over i Hjertegården. Jeg er sådan lidt på hjemmebane, hvor jeg nok siger, at jeg kostet for noget af det andre, der er for nu, at jeg er bolbrodreng af. Af fuldblods af den type, som der nu ikke engang findes meget få af. Og så skulle der også være tid til at fortælle, hvilken politik, der skal føres i Odense Byråd efter valget den 19. november. Hvad er det egentlig, som kommunen har som sit absolute primære opgave? Og det er sådan, at det mange gange bliver svært at få øje på, når man sådan diskuterer lidt og følger lidt med i den offentlige debat, hvad der nu fylder meget i politik. Det, som vi mener, er det primære, og det er også det, der vi sådan set lovmæssigt har bestemt, at vi skal. Vi skal nemlig sikre nogle gode forhold for vores børn, vores unge og vores ældre. Nu har Anke Bøje haft ansvaret i 16 ud af sidste 20 år, og det synes jeg ikke selv er en god grund til at gå ind i politik. Der trænger til, at vi prøver at tænke en lille smule anderledes i Odense. Jeg er ikke så bekymret for, at der er sat midler af til Odense Task Force. Jeg tror, det handler om, det er, fordi jeg kan jo ikke være uenig i noget, som Per siger. Der er ingen af os, der vil stille sig op og sige, at vi ikke vil gøre noget for børn, unge og ældre. Det vil vi alle sammen gerne. Kunsten det er at skabe en så stor kage og dele ud af, som overhovedet muligt. For at være helt konkret, så mangler der en kunstgræsbane i det område. Der er rigtig mange gode ting, men det er prestigeting, der er her. Vi vil i SF også holde fast i, at der skal ske en byudvikling. Det er vi nødt til. Vi skal have skabt arbejdspladser. Vi kan ikke være andet bekendt. Imens at de fleste af de fremmødte byrådskandidater var plus 50, så var de fleste af tilhørende unge 9. klasser, der endnu ikke har stemmeret. Og et godt spørgsmål må være, om de efter et gammeldags valgmøde med temaer i alle retninger, kunne ære sig over, at de ikke kan stemme ved valget den 19. november. Hvis du kunne stemme, hvad vil du så lægge vægt på, når du skulle sætte dit kryds? Nok hurtig vækst i Odense, ja. Og mere hjælp til ældreplejen. Okay, og hvad tænker du omkring det? Altså, hvis du nu kunne stemme, hvad vil du så lægge vægt på? Nu er vi jo også unge mennesker, så selvfølgelig også lægge vægt på, hvad kan man sige, hvad vi unge kan få her i byen, og selvfølgelig også vækst, som vi skal hjælpe vores fremtid af, Odense. Ja. Synes I, I bliver en klogere sådan møde her? Bestemt, og også især med de spørgsmål, vi har stillet, og jeg synes også, politikerne har været rigtig gode til at svare på, hvad vi har spurgt om. Efter sådan møde her, så er ærgerlige over, at I ikke kan få lov til at stemme? Jamen altså, jeg synes, det er lidt ærgerligt, at man ikke kan stemme, fordi jeg synes mange, der er for eksempel det med Thomas Petriskade, der er nogle partier, som er imod det, og nogle, der, at det bliver lukket, og så er der andre, der synes, at det skal lukkes. Og der vil jeg gerne have min stemme med et præg på det. Så du synes, det med Thomas Petriskade, det er en vigtig ting? Ja, jeg synes, det er en vigtig ting, både for vores studieliv, for at få folk bragt mere sammen her i byen. Okay. Er du blevet klogere efter sådan møde her? Ja, jeg er faktisk blevet en del klogere. Vi har også fået svar på de spørgsmål, vi har stillet. Ja, de har været gode til at svare på dem, så ja. Hvis du kunne stemme, hvad vil du så lægge vægt på? At der skulle ske nogle hurtigere ændringer, tror jeg bare. Ja. I forhold til hvad? Thomas Petriskaden. Okay, ja. Thomas Petriskaden er også noget, der står over og blinker for dig? Ja, det gør det faktisk. Der er også noget, der bliver lagt en del vægt på her for tiden jo. Bliver drøftet meget om gaden, så ja.
Jeg skal lige forstå, altså lige forstå det rigtigt. I synes simpelthen, det er en god idé, den skal lukkes? Ja, for så kunne der ske nogle nye ting og ændringer i byen. Ja, også altså det, man har snakket om med, at byen den er ligesom delt i to, der hvor gaden er. Så jeg tror, som jeg også sagde før, at det vil bringe folk mere sammen, og man kunne have et sted at mødes. Og herude i Bolbro har vi for eksempel ikke særlig mange steder at mødes, så det kunne være fedt at kunne tage derind og så have et eller andet fællesskab der. Ja, og vi tror, altså Odense har også brug for en forandring, og det er også snart på tide, at der sker noget. Hvis I kunne stemme, hvad vil I så lægge vægt på, når I skulle ind og sætte jeres kryds? Altså, jeg vil stemme på SF, hvis jeg skulle stemme. Fordi at? De går meget op i, hvordan unge har det, og hvordan de ældre har det, og ja. Og hvad har du tænkt? Altså, jeg synes også det samme. Okay, ja.